Hej, velkommen til endnu en vlog. I dag der er vi stadig i London, og vi skal alt muligt fedt. Nu der skal vi lige have lidt mad. Jeg har fået en chicken tikka burger med noget pommes til os, så det er lækkert. I gang med lidt der. Vi er taget ud på sådan et street food market, hvor at der er street food. Der er alt muligt lækker mad. Vi har fundet noget burger her. Og jeg har igen, det er anden gang på natur, at jeg får burger med iceberg, som jeg ikke kan tåle, og der er også gulerødder i den her. Så det går helt galt, men det ser lækkert ud. Det er min pulled pork, jeg elsker pulled pork. Det er lækkert, vi smager. Mmm. Det smager godt. Bedre eller dårligere end din mors? Dårligere, tror jeg faktisk. Fordi, jeg synes bare, min mors smager vold godt. Det er godt. Men det smager også fint nok, det her. Det var meningen, vi skulle til noget koncert nu her med en af Johans tidligere kollegaer, som skulle spille herinde, hvor vi er nu faktisk. Men vi kan ikke få fat på ham, så jeg ved ikke, om vi dropper det, eller hvad vi gør, men til gengæld så skal vi ud nu og se, om vi ikke kan finde en milkshake. Fordi vi begge to, vi er kæmpe fan af milkshakes. Så det skal vi lige finde. Hvad, Johan, skal du ikke have sådan en lille julesweater her med den helt dyre med næse og det hele? Den er eddermame grim. Jeg tror at måske, jeg skal vælge noget andet. Jeg synes, at den her den er rimelig fræk. Ja, den er lækker. Vi har lidt droppet milkshakesene, fordi at nu har vi fået kontakt til ham, der holder koncert. Så nu skal vi lige finde ham. Og vi aner ikke, hvor det er, men det er fint. Vi skal nok finde det. Ham, I lige hørte her, det var overhovedet ikke ham, vi skulle have fundet. Ham her, han hedder Jack Rosies. Vi fandt ham bare tilfældigt, fordi vi kunne finde ham den anden, vi skulle finde. Og så endte vi med at sidde her. Men nu der vil vi have milkshake. Den er virkelig lækker. Jamen, det er til damer. Ved du hvad? Klug den alligevel. Han har købt en grim jakke. Det endte med at blive en anden. Ej, den er fin nok. Den er fin nok. Den var værre den tredje, du prøvede. Sådan meget Adidas. Grim Adidas jakke. Vi fandt milkshakes. Jeg fik en med Oreo. Du fik en med hvad? Med Reese's Peanut Butter Cups, tror jeg, de hedder. Og den kan jeg ikke tåle. Og så har vi, prøv lige se her. Det er simpelthen en Bounty, som er fra Tyrestik. Det smager faktisk virkelig godt. Jeg vil nærmest sige, at det her er rimelig drenge. Det er rimelig drenge. Det er definitionen på drenge, det her, tror jeg. Og så er det også bare hisse usund. Kæmpe bombe. Ja. Jeg er igen kommet til Big Ben, og i dag, nu skal jeg lige skrue ned her, der er det helt blå himmel, så kan I bare ikke se mig nu. Så det er meget flottere i dag. Jeg vil sige, det er faktisk imponerende. Jeg svinede lidt til i den første vlog, men det er flot. Og her bag os, der har vi London Eye, Paris til jul, som ligger i London. Det er lidt mærkeligt. Og der er mange, der har skrevet, at vi skal tage op i det, men det gider vi ikke, fordi at det er lidt kedeligt indhold. Det tager, hvad tager det, 40 minutter eller sådan noget til at komme rundt? Det tror jeg. Ja, og så kan man få lidt flotte billeder og sådan noget, men det gider vi ikke. Det har vi ikke behov for, så det dropper vi. Men til gengæld så vil vi gerne ud og sejle her. Thank you. Okay, nu er det blevet tid til, at vi skal ud på Themsen. Vi er ude på Themsen nu. Vi skal sejle i en lidt hurtigere båd, end hvad folk normalt sejler i. Vi har hjulet her. Det er fedt, og det er mega koldt, men det er fedt. Ja.
Hvad var den umiddelbare melding? Det der, det var det sygeste. Det er det vildeste, vi har gjort. Hvis I kommer til London en dag, så skal I gøre det der. Vi har fundet en lille pasta-restaurant nu i Soho. Er det Soho? Ja, vi er i Covent Garden. Vi er i Covent Garden. Jeg har overhovedet ikke styr på noget, det er jo han, der har styr på hele. Det er pasta, det smager skide godt, og det er mega varmt. Så det er lækkert. Nu sidder vi bare lige og nyder det. I dag, der er vloggen ved at være slut. Eller ikke i dag, men vloggen er ved at være slut. Jeg håber, I har nydt at se med. I morgen, der bliver det mega fedt. Der skal vi ind og besøge YouTube Space i London, og det er virkelig noget, jeg har ville, lige siden jeg vidste, det fandtes. Så det er i en del år efterhånden. Så det glæder mig helt vildt meget til. Hvis I har tænkt jer at se med i vloggen i morgen, så smid et like. Der var en, der gik ind i min arm der. Og ned i kommentarfeltet, der kan I skrive, hvor det fedeste sted, I nogensinde har været på ferie. Og så ses vi bare forhåbentlig i morgen. Husk også at tjekke Johans kanal. Følg mig på Instagram og alt det der. Der er links i beskrivelsen. Tak for at I så med.